Jeg sidder søndag morgen, klokken den er 10, og bladrer i avisen hen på side 9, for at se dagens hotteste score. Den samme gamle so gennem det der år. Ja, hele sider op og hele sider ned, med billeder af sport og bold og jord er skred. Heller ikke nyt, at der får Barsebæk. Ryger det i luften af Danmark væk. Jeg siger tekst, løstiderne uden et ord. Men det gør heller ikke spor. Wow, fordi jeg bare tiden går, klokken den slår. Så er der sikkert nogen, som nok forstår. I går stod der skrevet ned på side 2: regeringen går og erstattes af en ko. Ind kom Helle Thorning, og hvilket chok. 1000 flere arbejdsløse har vi ikke nok. Tekstløs tiden er bare i Nederland, og mødte dig en rigtig nedermand. Manglede 4 tænder i sin overmund. Han spiste ananas, for det skulle være så sundt. Han sang tekst, løstiderne uden et ord. Men det gør heller ikke spor. Wow, fordi at bare tiden går, klokken slår. Så er der sikkert mange, som nok forstår.